Der er lige igen. Hvorfor får jeg så meget? Hvorfor er jeg blevet så fiber? Nå. Hvis der er nogen, der kan hjælpe mig her på at finde frem til Gorm og Gregers fra min barndom, fordi det er jo 100 år siden. Deres Barsebæk prank. Jeg er sådan en, der kalder det joke, men det siger jo bare noget, hvor gammel jeg er, ikke? Og det var også sketch og sådan noget. Nå, det er sådan et let stil, så generations. Det er meget sjovt som sprogforskning. Nå, men er der nogen, der kan finde frem til Gorm og Gregers Barsebæk prank der i 70-80'erne, fordi der blev folk sure, og der var jeg jo ikke så gammel jo. Og det der med, at folk blev sure, det kan jeg faktisk godt forstå. Folk skulle blive inden for at tænke på deres fjernsynberet, det var det, man havde på det tidspunkt. Men det var en Barsebæk. Det var ikke, Barsebæk var ikke, der var ikke det udslip. Eller udslip selvfølgelig. Er der nogen, der kan hjælpe med at finde frem til det, eller hvad der har været af tanker omkring det? Fordi folk blev sure, og som sagt, det kan jeg godt forstå.